Den svage kernekraft, som også kendt som den svage vekselvirkning, øh, det er en af de fire naturkræfter, øh, og den virker kun over meget kort afstand, 10 minus 18 meter, øh, og det er jo så noget mindre end den stærke kernekraft, som der virker over 10 minus 15 meter. Øh, Det der er med det her svage kernekraft, det er, at det kan lave noget, der hedder beta-henfald. Og et beta-henfald, det er et radioaktivt henfald, hvor der fra atomkernen udsendes noget betastråling. Og det her betastråling, det er så enten nogle elektroner eller nogle positroner, som der bliver udsendt fra atomkernen. Og ved den her betastråling, hvor at elektronerne de udsendes, så kaldes det jo så for beta-minus henfald. Og det er det, vi vil se i den her animation. Så der. Det vi starter med at se her, det er to carbonisotoper. Vi har carbon 12 her, som er en stabil isotop, og vi har carbon 14, som der er en ustabil isotop. Carbon 12, den består af 6 protoner og 6 neutroner, så den er så i balance, og derfor er den stabil. Man kan se de røde her, det er protonerne, og de blå, det er neutronerne. Nu går vi over til kulstof 14, som der er den ustabile. Og det er den, fordi at den består af 6 protoner, men 8 neutroner, så den er så ude af balance. Og det er den her ustabilitet, der giver det her beta-minus henfald. Hvis vi kigger på den her neutron, så kan vi se, at den består af 2 upquarker og 1 downquark. Det der sker nu her ved det her beta-minus henfald, det er, at den her neutron, den bliver omdannet til en proton. Og ved den her omdannelse, så man kan også se, at den skifter farve fra blå til rød, det er, at den går fra at bestå af 2 upquarker til og 1 downquark til at bestå af 2 downquarker og 1 upquark. Og nu bliver der så udsendt en elektron og en antineutron fra atomkernen. Og fordi at den her neutron blev omdannet til en proton, så har vi så dannet et nyt stof, et nitrogen 14, som der består af 7 protoner og 7 neutroner.